Hej og velkommen til ugens tip ved Nyholm Golf Academy. Hører du til en af dem, som synes du mangler fart i svinget, eller måske har problemer med at holde balancen, når først der kommer fart i køllen, så er måske her et tip, som kan hjælpe dig den rigtige vej. Hvis du af en eller anden årsag synes, at du mangler enten farten eller ikke kan holde balancen, jamen så er hofteregionen måske det rigtige sted at starte med at lede for dig. Når man svinger en golfkølle, er det utrolig vigtigt at kunne det, der hedder indadrotere i sin hofteskål. Det vil sige, at lårbensknoglerne på hvert bed skal være i stand til at stå nogenlunde stille, mens hoften egentlig drejer omkring den. Så lårbensknoglen drejer op i hofteskålen set sådan her ud. Er man ikke i stand til det, jamen så kan man have problemer med det, jeg omtalte lige før. Når man svinger en golfkølle, så er det utrolig vigtigt, at hoften får lov at dreje sådan op på toppen af tilbagesvinget her. Så er det, man skal have en fornemmelse af, at knæet står nogenlunde stille her, og hoften egentlig bare drejer oven på lårbensknoglen her. Ligeledes, når man svinger igennem og skal til at træffe bolden, bang, så skifter man vægten, og man skal nu være i stand til at kunne indadrotere på samme måde herover på venstre ben, når lårbensknoglen står stille her, og knæet peger forholdsvis fremad, jamen så drejer hoften også oven på lårbensknoglen. Synes du har problemer her, jamen så er måske en øvelse her, som kan få dine hofter på rette vej. Tag din opstilling, vend hjernet om, som jeg gør her, og så egentlig sørg for, at brystet peger fremad hele tiden. Herfra tager du det ene ben og sætter foden op bag den ene knæhase. Det ben, som står i jorden, er nu vejen, du skal rotere. Det vil sige, herfra, mens du holder brystet fremad, drejer du benet, som er løftet, over mod det ben, der står i jorden. Se, hvordan hoften roterer heroppe. Man indadroterer her, ligesom man gør i golfsving. Samtidig med at det her det bliver heroppe, så man adskiller lidt overkrop fra underkrop. Drejer den her vej. Skift ben efter et par øvelser, og få nu højre hofte til at indadrotere. På den måde her. På den måde her bliver du bedre til at indadrotere. En anden øvelse, hvis den her synes lidt svær eller ikke lige i stand til at udføre, som du gerne vil have den, jamen så er der en øvelse her, som måske også kan hjælpe dig. Læg dig ned på jorden eller græsset. Fladt ned på ryggen. Fødderne op i den position, jeg har her, så vi har cirka 90 grader i knæledet. 2 knyttede hænder ind mellem knæene. Og så herfra, så kører vi det, jeg kalder vinduesvisker. Ud, ind, ud, ind, ud, ind. Og gør du bare et par gange hver aften, så er jeg sikker på, at du får et bedre rotation. Om ikke andet, en bedre indadrotation i dit hofteled. Der er også nydeudgaven. For dem, som synes, at det er tåbeligt at ligge på græsset ude på golfbanen, eller ikke gider at ligge hjemme på soveværelsesgulvet, jamen så er der udgaven, hvor du i din opstilling, hvis du fortsat har problemer med indadrotation, peger tæerne lidt ud af i din opstilling, så er der en større frigang i hofteledet, og du vil have noget nemmere ved at kunne lave rotationer til begge sider i hoften. Rigtig god fornøjelse, og på gensyn.